Hej YouTube, og velkommen til Pikkes2.0 her. Her 3 kvarter efter sidste film er uploadet. Serveren er lige åbnet fra fail to døgn, og der er allerede virkelig mange på i forhold til hvad jeg havde regnet med. Det var bare sådan, da jeg filmede sidst, der var vi en 3-4 på. Men så er chatten bare blevet spammet med nye, der er kommet. Nu kan I ikke se det, efter jeg joinede, men sidst jeg joinede, der var der i hvert fald 3 nye, der kom ind i løbet af de 5 minutter, jeg var på. Lad os tage til spawn og se, hvordan der ser ud i omverdenen. Og hvordan der blev bygget rundt omkring. Der har været lidt forvirring omkring det her default spawn. Men som vi vist også sagde i sidste video, så bare læs skiltene godt igennem og bare følge instruktionerne. Så skal jeg nok komme godt i gang. Felix og Jannik, sig noget. I er også med på linjen. Ja, ja. Det er sjovt, at nogle af dem, der er herinde, har, mens jeg heller ikke har set før, men hvis jeg ikke tager helt fejl, så er mange af dem fra ADO Minecraft. Har han det? Nå, altså okay, så kan jeg måske bedre forstå det. Jamen det var kun positivt. Og ja, jeg hedder Frederik til dem, der ikke lige skulle have opfattet det. Så ved det. Pickaxe lige med Frederik. Hvor fanden kom han derind? Hvor fanden kom han ind? Det er så, han er så greaser sig. Så fik vi også lige det med. Men det kan vi også lige få med. Det står egentlig i reglerne. Men selvom det er PvP server, så er det eneste form for PvP man må udøve, det er simpelthen at kæmpe og dræbe mod hinanden. Spawn kill for eksempel, det må man ikke. Det kan man i øvrigt heller ikke. Men kan man godt det i UFO'en? Nå, det må jeg lige få taget fra. Man kan i hvert fald ikke bruge det i Bildersborg. Jeps. Men ellers så siger jeg tak for nu. Så fik vi lige den med. Ses YouTube.